Yes, god fredag. Du er her, jeg stopper. Stoppe, jeg har lige lavet en video, en lille video. Og lige sagt god fredag, god weekend. Den her video er så del 8 i mit PC-historisk museum. Danmark. Men jeg har fået de to første her. Det var bare heldigt, at det var måske noget, jeg kan bruge, men jeg har så ikke startet dem op endnu. Jeg ved ikke, om de virker. Så jeg har fået dem for under 200 kroner, under 400 kroner stykket. Så men jeg synes, at jeg skal måske satse på at få noget, der er bare lidt hurtigere. Jeg skal prøve at gå den anden vej. Altså, det var så en Intel Core. Det var en Intel Core i5-650, første generation. Jeg skal prøve at få noget for anden, tredje, fjerde generation. Og så helst en i7. Jeg er ikke sikker på det, jeg skrev det nok nærmere. De der DDR3-RAM går til Intel Core i7. Se, første til fjerde generation, det er måske nok nærmere 1 til 5. Jeg har lige så nok først for 6. generationer, der er det der 4-RAM, jeg er ikke sikker. Men det kan godt være, at jeg skal en generation højere op. Nej, jeg kan prøve at få fat på sådan en Intel Core i7 4. generation, jo. Hvis jeg kan få sådan en der for 1000, under 1000 kroner. Eller en anden og tredje generation. Og så skal det være så lidt gameagtigt, fordi så sidder der grafikkort i, og der er lidt ekstra RAM i, og nogen har brugt penge på at opgradere også måske. Det kan også være en sådan selvbyg. Det kan sikkert være sådan en mærkevare. Men jeg kigger hovedsageligt efter sådan nogle gamle Acer, Asus, MSI. Det der mærke, som er købt som lidt, ja, sådan lidt, ikke discount gamer, det er købt. Det er jo ikke sådan en luksus Asus ROG Strix. Men man kan også få de der dyre gamer desktop Asus ROG Strix. Dem kan man jo så også købe for over 10 år siden. Man kan også prøve at få fat på sådan nogle der. Sådan nogle, der har kostet 15-20.000 for 10 år siden. Så mange år siden. Jeg kan også prøve at få fat på sådan noget der. Og nogle selvbygge gamer. Nogle gamle, de bliver altså ikke så billigt, fordi man kan altså godt bruge dem stadig. Så hvis man mangler en ekstra PC hjemme til at gå på netbank og se Netflix og YouTube og gå lidt surf lidt på nettet, så kan man altså godt købe sådan en gammel gamer der til 1000 kroner. Med Windows 10. Man skal så bare sørge for, at der er en aktiveret Windows 10 på. For det koster vist 1000 kroner at købe sådan en der. Nå, skal man så bare købe sådan en brugt en på blå vis, hvor der står, at der er en Windows 10 på. Så gør det ikke noget. Det er sådan en gammel i5 eller i7 fra 3. og 4. generation jo. Så, men der er gerne lidt højere, men den får man altså ikke. Man får altså ikke sådan en 5. 6. generations i7 til under 1000. Jeg så en, der vil sælge en i5 6. generation på 750 kroner. Jeg har ikke tjekket i dag min blå vis. Det kunne være, at jeg skulle prøve at købe den. Den er næsten 40 nærmest, og lige så hurtigt som min. Jeg tror nærmest, den vil være lige så hurtigt som min. Denne her Intel Core i5 8. generation i mobil. Så jeg tror jeg nærmest en i5 6. generation med 16 GB RAM og et godt grafikkort nærmest er lige så hurtigt eller hurtigere. Så men jeg har ikke nogen plan med at lige komme frem, det er så kun sidst på måneden jo. Jeg har altså lige brugt mine YouTube penge, det var så meningen at jeg skulle gemme 1000 kroner. Så og jeg har så et omkring 2.500 efter mine regninger her 1. september, det er altså først i næste uge. Og kommer muligvis også nogle YouTube penge mandag den 26. Så du kan godt købe, men jeg synes jeg lige et par dage ind i måneden, det er ikke det første jeg skal gøre den 1. september, lige købe et eller andet der til 800-900 kroner. Godt kan lige komme et stykke ind i september på dage der.
jeg mangler en skærm, og så gerne noget, men jeg tænkte på at købe noget, måske jeg kunne få noget til 700 kroner, med, hvor der er en skærm og tastatur og det hele med, fordi jeg mangler en computerskærm. Jeg kan ikke starte de der op, før jeg har en skærm. Jeg mangler også et bord. Jeg mangler et bord at gøre det på. Og selvfølgelig jeg kunne gøre det herinde i Nødstefælde. Jeg kunne rydde hjørnet der. Står et der. Så, men det var ikke min plan. Og så her sidder jeg og læser tegneserier og laver budget og sådan noget. Og så, jeg har ikke tænkt mig at rydde. Jeg ved ikke, hvor jeg skal. Jeg har ikke nogen sted at rydde det hen jo. Jeg synes bare, jeg har lyst til at lade det stå, som det står der. Så jeg ved ikke, hvor man kunne selvfølgelig... Man kunne sætte en skærm her selvfølgelig, og så den der tower, hvor så bare står på gulvet. Det kunne man også gøre. Det kunne man også jo. Kunne så bare stå der, jeg kunne rykke det her. Så kunne der stå en her. Kunne der stå en der. Kan som end også godt pakke en ud. Så jeg kan ikke huske hvilken en af dem det var. Jeg tror det er den der. De var altså 12 kilo stykke. Godt pakke en ud og stille der. Men det var vist nemmere at bare vende den på hovedet. Jeg kan også lige tage keyboard og ledninger ud, så. Jeg har faktisk en strøm i den her. Det er sådan en trådløs mus. Og det er lidt at få den at pakke sådan her også. Så kan vi hive blæk. Så skal jeg have nogle flæk her. Tror du, den her, der er en intercom? Det er der også. Jeg ved ikke, hvor vi skal, synes, bare stille den på gulvet. Jeg skal i hvert fald ikke vælte ned på gulvet der. Nej, jeg kunne også... kunne også stille den på sådan en her. Det er næsten heller løs, fordi den vejer til 12 kilo. Jeg ved ikke, hvor jeg skal stille den, så må det stå her. Noget af det. Så lige stille den derpå. Lige for nu. Jeg er nødt til at lige stille kameraet her. Så rykker vi det der her hen. Der står der, og de kunne stå der begge to selvfølgelig. Yes! Vi kan stille dem begge to der. Det var der en meget god del. Så vi er bare så 12 kilo stykker. Yes, og det er lige det, jeg har lyst til at lave i 31 grader til varme, fordi alt jeg skal lave er, skal jeg gøre, hvor det er så varmt. Jeg skal lige have en tår vand. Nu er jeg ved at falde dem sko. Det er altså irriterende. Jeg må ikke gå og falde over ting, ja. Og de har sgu to sparket ind der. Nej, men lad os nu bare få dem frem. Så jeg må stille kameraet herinde. Så må de kan stå der.
test nemmere. Nu er de rigtig gode, de poser der. Jeg har så haft ondt i ryggen mange dage, fordi jeg sad på den stol så mange timer. Det er den her. Jeg tror, det er en gammel Pentium. De kan jo sagtens stå der. Nej, den her er en gammel Pentium. Jeg tror, det er en gammel Pentium D eller Dual Core. Der er så et gammel Navita grafik. Jeg ved ikke, hvad der er på grafikkort. Det er sådan en Acer. En gammel Acer. Det er det her også. Men det er så en Intel Core i5. Der er Windows 10 på den der, og Windows 7 på den. Og her ligger keyboard og hele. Vi kan lige skubbe den der ting, der er på de der serante. Men det er selvfølgelig storm her, selvfølgelig. Så der kan ikke stå en mere. Så det er jo smart nok, og de der plastikkasser kan jo så bare stå et andet sted. Så lad os gøre det på den måde så. Lad os pakke det der væk igen ned i. To billige Logitech keyboards. Så er der en USB-mus. Så er der et strømkabel. Jeg har vist et ekstra strømkabel selv. Men der er ikke nogen grund til at sætte den til at tænde og sådan noget, fordi jeg kan ikke slukke den igen. Jeg har ikke nogen skærm. Et strømkabel der. Og det er der så også her. De er så lidt forskellige. Så det må jeg så finde ud af, hvad der passer. Der er så to skærmkabler til skærme i en af dem. Det er så nok til de to der. Den er så bare kommet ned den her. Så er der faktisk lys i den mus. Og der er faktisk blandt trådløs mus. Så er der en USB-mus. Så er der to USB-mus. Det er altid godt at have sådan en reserve. Og jeg tror, det er en trådløs mus, den her på den måde. Der er lys i. Jeg ved ikke, hvordan den virker, hvordan den skal sættes til. Den skal nok sættes der er en USB. Jeg ved ikke, hvordan man lader sådan en op. Jeg ved heller ikke, hvad det er for noget. Jeg ved ikke, hvordan den skal være. Det må jeg kigge på en anden dag. Så vil jeg stille den tilbage igen der. Og vi kan lige pakke de to sække. Så køber jeg flere af de der. Vi ikke har dem, så køber en masse af dem. Så skal vi lige have en elastik om. Så man mangler en monitor. Så kunne godt have en skærm her på en eller anden måde. Og så få ledningerne hen på en eller anden måde der. Men nu står de der. Og jeg trænger lige til en pause, så vi lige ved 5 minutter.